Velkommen til den gyldne Hakuya Fest, kære publikum. Jeg er blevet aftens stjerner. Velkommen. Velkommen til alle unge gæster og ekstra. Det er vi nødt til. Det er næsten været helt umuligt at skulle vælge vinderfilmene mellem de mange kanon gode film. Vælge du til julen og hvad de fire film du se, om vi går herved. De fire nominerede film er Bananbanden, forfærdelig til rig på en forkert måde, Uhyggelig mobning og Harne. Lad os give de fire film en stor hånd. Det er en stor ære for mig at være her. Tak, tak så meget. Thank you.
Thank you.
under en Hollywood-kendestjerne. Donna det viser. Vi viser det. Thank you.
Vi venter nu spændt på resultatet. De fire film, der kan blive vinder i kategorierne er bedste idé, bedste kostymer, bedste skuespil og bedste klip. Juryen har stemt. Her er vinderfilmene. Bedste kostymer.
glæder mig allerede til næste film, hvor jeg skal spille Sonny Louise, vi skal spille Tarzan og Jane. Den gyldne konkylie går til uhyggelig mobning for bedste idé. Ja, rigtig meget. Har du nogensinde forventet det? Nej, aldrig.